Studieprodukt 3. Omhandlende funktioner. Rammerne for opgaven er et charterselskab ved navnet Fairjet, som anvender fly, der højst kan medtage 225 passagerer på hver chartertur. Er der færre end 50 passagerer, aflyses turen. Fairjet har en prispolitik, der giver mulighed for et ensartet rabat til hver flyets passagerer. Er der op til 100 passagerer med flyet, er billetprisen 3.000 kroner per billet. Er der over 100 passagerer med flyet, er billetprisen per passager stadig 3.000 kroner, men Fairjet giver herefter en og samme rabat til samtlige passagerer, der er med flyet. Det vil sige, at antallet af passagerer over 100, der afgør størrelsen af den ensartede rabat. I det hver eneste passager ud over 100 udløser en rabat på 12 kroner til samtlige passagerer. I opgave 1. Jeg skal begrunde, at Fairjets billetindtægt er 331.200 kroner, når der er 120 passagerer med til et fly på charterrejsen. Det oplyses, at op til og med 100 passagerer er prisen 3.000 kroner, hvorefter Fairjet giver en og samme rabat til samtlige passagerer, der er med flyet. Rabatten gives til hver eneste passager ud over de 100, hvor der gives en rabat på 12 kroner til samtlige passagerer. Vi kan dermed udføre følgende regnestykke. 120 passagerer minus de 100, som ikke giver rabat, er lige med 20 passagerer. Der gives 12 kroner i rabat til de 20 passagerer over de 100, som giver en samlet rabat på 12 kroner gange de 20 passagerer, lige med 240 kroner per passager. Derved trækkes de 240 kroner fra 3.000 kroner, og vi får en billetpris på 2.760 kroner per billet. Det gange er sammen med de 120 passagerer og får 331.200. Fairjets økonomiske afdeling anvender en model til bestemmelse af billetindtægterne. Er der eksempelvis x antal passagerer med flyet, lader man f af x angive billetindtægterne i kroner for charterturen, således at f af 120 er lige med 331.200. Opgave 2. Jeg skal opstille en funktion for f af x. F af x er lige med 3.000, som er billetprisen, minus 12 kroner, som er rabatten, gange med antal passagerer ombord på flyet, minus de 100 passagerer, der ikke giver rabat, gange med antal passagerer på flyet. Jeg ganger 12 ind i parentes og får en ny ligning, der hedder 3.000 minus 12x minus 1200 gange med x. Jeg prøver at reducere denne ligning, så jeg ganger x ind i parentes og får 3000x minus 12x i anden plus 1200x. Dette kan jeg reducere til f af x er lige med minus 12x i anden plus 4200x. Fairjets udenlandske økonomiafdeling anvender en anden model til bestemmelse af billetindtægterne for charterturen. Her lader man GX angive billetindtægterne i kroner for charterturen, således er G20 lige med 331.200. Jeg sætter G af X til at være lige med 3.000, som er billetprisen, minus 12 kroner, som er rabatten, afhængig af hvor mange passagerer der er ombord på flyet. Dette ganger jeg med 100 plus X, som er antal passagerer. Opgave 1.5. Jeg skal ved beregning bestemme det antal flyrejsende charterpassagerer, der giver Fairjet den største billetindtægt og anfører den maksimerede billetindtægt. Jeg sætter f af x til at være lige med de minus 12x i anden plus 4200x plus 0, som jeg fandt lige før. Da vi har med en angradsligning at gøre, vil a være lige med minus 12, b er lige med 4200 og c er lige med 0. For at beregne det største billetindtægt benytter jeg toppunktsformlen, som hedder tx, til y er lige med minus b divideret med 2a, minus d, som er diskriminanten, divideret med 4a. Jeg finder først diskriminanten d. Den har følgende formel, b i anden minus 4 gange a gange c. Jeg sætter ind d til at være lige med 4200 i anden minus
4 gange minus 12 gange 0. Det giver 17.640.000. Nu vil jeg gerne finde x-koordinaten for toppunktet til x, som har følgende formel. Minus b divideret med 2a. Og b ved vi fra før er 4.200, så minus 4.200 divideret med 2 gange a, som vi fra før ved er minus 12. Dermed får et resultat, der hedder 175. Så vil jeg gerne finde y-koordinaterne fra toppunktet til y. Den har formlen minus d divideret med 4a. Min diskriminant, som jeg fandt før, som er 17.640.000, divideret med 4 gange a, som er minus 12. Jeg reducerer, så jeg har 17.640.000 divideret med minus 48. Det giver 367.500. Dermed giver 175 passagerer den størst mulige billetindtægt, som er 367.500. Grafisk ser det således ud. Af x-aksen har vi antal passagerer, og y-aksen har vi indtægter i kroner. Grafen starter ved 50 passagerer, da flyet ikke vil lette, hvis der er under 50 passagerer. Og det stykke her viser billetindtægterne for de første 100 passagerer, hvor billetprisen er 3.000 kroner per passager. Hvis jeg toppunktet ved punktet C, som har x-værdi på 175 og en y-værdi på det 367.500.